Hvordan kan Danmark forholde sig til globaliseringen? Globaliseringen suser forbi vores hoveder som aldrig før. Danmark og resten af verdens lande importerer og eksporterer handler med hinanden globalt for at skabe den her verdensomspændende økonomi. Det er ikke nok at sælge og købe lokalt. Det er ikke bæredygtigt nok. Vi outsourcer vores arbejde som aldrig før og danner et overblik over, hvor de forskellige varer produceres billigst og bedst, og derved udnytter det. Men hvordan kan Danmark forholde sig til det der? Hvilke muligheder og begrænsninger er der? Danmark er ganske vist et meget lille land, men derfor skal Danmark stadig forholde sig til de faktorer, der potentielt kan ændre samfundet og økonomien. Så derfor har vi opstillet to hypoteser, som vi vil prøve at overveje at se muligheder, fordele og begrænsninger og ulemper ved, for derved at undersøge Danmarks muligheder. Vores første hypotese lyder på: Danmark kan forholde sig økonomisk aktivt til globaliseringen. Vores anden hypotese lyder på: Danmark kan forholde sig isoleret i forhold til det globale marked. Den første hypotese lyder altså på: Danmark kan forholde sig økonomisk aktivt til globaliseringen. Danmark kan vælge at benytte sig af den aktive globaliseringsstrategi, hvor staten engagerer sig i globaliseringsprocessen for at udnytte den til egen fordel, altså aktivt. Altså bruger det nye globaliserede marked til at opnå større vækst og rigdom i Danmark igennem det her verdensomspændende handel. Som et liberalistisk parti går Venstre ind for den globale handelsstrategi, hvor de mener, at fordelene kan være, og jeg citerer: øge vores velstand og skabe større økonomisk frihed og selvstændighed for mennesker og lande. Og det er altså taget fra deres principprogram ind under deres hjemmeside Global Handel. Her taler de om, hvorvidt komparative fordele via specialisering kan sørge for velstand, især for Danmark. Komparative fordele er et vigtigt element i handelsteori, hvor David Ricardo mener, at to lande kan få ekstra meget vækst i udbytte, hvis de specialiserer sig i det, de er bedst til. Et eksempel kan være for eksempel Vestas, der har formået at bruge det danske videnssamfund til at udvikle suveræne vindmøller, hvorimod eksempelvis Tyskland har satset på deres bilproduktion, da de her har komparative fordele gennem masseproduktion og stordriftsfordele. Ricardo han mener altså ikke, at handel er et nulsumsspil, ligesom en del andre, men at alle parter i den her verdensomspændende handel kan få fordele. Hvis Danmark skal benytte sig af den aktive globaliseringsstrategi, er det derfor centralt at satse på det, der hedder glonier. Der er virksomheder, som satser på udvikling gennem ny viden. For eksempel virksomheder som Vestas, der bruger den danske viden til at udvikle deres produkter. Dertil er det også vigtigt, at danske virksomheder ikke sakker bagud i det, Katrine Schmidt kalder Dream Society, hvor branding af produkter er grundlæggende, og man ikke må glemme det. Danmarks virksomheder skal altså fokusere på branding og viden, hvilket muligvis kan forbedres af staten ved at øge den strukturelle konkurrenceevne, hvilket gøres f.eks. gennem en lempelig finanspolitik, der støtter undervisningsfremmende institutioner, organisationer osv. Det er også en del af regeringsplanen, som nævnes i det her Erhvervs- og Vækstministeriets plan, og som du kan se som bilag. Den klare strukturelle konkurrenceevne kommer derudover til udtryk i figur 2,4 i den her vækstplan, hvor det danske produktivitetsniveau ligger langt over OECD-gennemsnittet. At Danmark ikke kan fokusere på priskonkurrenceevnen skyldes blandt andet de høje lønomkostninger, der ses i figur 14,8, hvor det altså ligger langt over, hvad mange andre lande har, hvilket betyder, at vi bliver nødt til at satse i Danmark. Hvis det skal være en aktiv strategi, er muligheden bedst, hvis vi satser på den strukturelle konkurrenceevne, da det er her, Danmark kan dominere. Dog kan Danmark selvfølgelig ikke klare den globale verdenshandel på egen hånd, hvilket betyder, at det også må indgå i globale samarbejder, såsom WTO og EU, for at øge væksten i landet og konkurrenceevnen. Som artiklen fra Politiken nævner, og jeg citerer igen: det har stor betydning for danske eksportører, der har varer, som skal aftolles i lande, i for eksempel Afrika eller Latinamerika, hvor tingene ikke foregår lige så hurtigt som i Danmark. Danmark får altså i den her omtalte handelsaftale mulighed for at øge udbyttet af handel grundet lettere toldbarrierer, og derved sænke omkostningerne ved handel med andre lande. Derudover er det vigtigt for Danmarks økonomi, hvis den skal være aktiv, at sørge for flere investeringer fra udlandet. Staten kan forsøge at lempe på reglerne for virksomhederne, så udefra kommer investorer får incitament til at investere penge i danske virksomheder.
Det er et af de gode, eller et af de væsentlige argumenter i en artikel fra business.dk, som hedder Danmark presses af globalisering. Anden hypotese hedder så, at Danmark kan forholde sig isoleret i forhold til det globale marked. Altså at Danmark prøver at stå tilbage fra globaliseringen og prøver at isolere sig i forhold til den. Der er nogle forskellige argumenter og fordele. Globaliseringen bringer en række fordele med sig, men den bringer også en række problemer. Der kunne være grund til, at Danmark bør forholde sig mere isoleret i forhold til den her globalisering. En konsekvens af globaliseringen kan være, at arbejdspladser flyttes ud af landet, outsourcing, hvilket medfører højere arbejdsløshed i Danmark. Lønniveauet i lande som Kina er væsentligt lavere, og derfor betaler det sig muligvis, hvis virksomhederne flytter arbejdspladserne dertil. Højt uddannet arbejdskraft flyttes også i stigende grad udenlands. Det er så igen på grund af skatteniveauet, hvilket igen kan medføre arbejdsløshed. Det er altså ikke kun lavt uddannet arbejdskraft, der flytter. Det er også den strukturelle konkurrenceevne, hvis man kan sige det sådan, der flytter ud af landet. Virksomheder flytter ikke kun arbejdspladser ud på grund af lavere lønniveau. Det sker, hvis produktionsomkostninger i Danmark generelt er for høje i forhold til andre lande, hvis der er for mange begrænsninger på f.eks. Klimaområdet eller forurening eller whatever. Og hvis disse omkostninger ikke i høj nok grad opvejes af uddannelse, infrastruktur osv., så kan det altså bedre betale sig for virksomhederne at flytte. Et andet eksempel på, hvorfor danske virksomheder vil flytte arbejdspladser, er, hvis energien i et andet land er billigere, hvilket sænker igen produktionsomkostningerne, som den her artikel fra Politikken nævner, der hedder Energi til halv pris lokker danske virksomheder til USA. Danmark indgår i en monetær union, uden at vi har del i en fælles valuta i Europa, eller i EU. Den høje grad af integration i EU medvirker, at vi afgiver noget magt til unionen. Vi har lagt en fast kurs over for euroen, eller en central kurs som det hedder. Ud fra denne må euroen, eller i forhold til den danske krone, kun svinge 2,25%. Da vi har egen valuta, har vi også mulighed for at føre valutapolitik, selvom vi er bundet op på euroen, men det er ikke desto mindre sværere og mere problematisk at for eksempel devaluere vores krone, fordi vi er forpligtet over for euroen i fastkurssamarbejdet. Vores mulighed for at føre valutapolitik bliver altså hæmmet af den stigende integration i EU, hvilket er et produkt af globaliseringen. Den højnede globalisering medvirker desuden, lidt ligesom valutaeksemplet, at Danmarks økonomi i højere grad styres af begivenheder på det globale marked, altså at vi ikke selv har så meget selvbestemmelse på det punkt. For eksempel kan korte kapitalbevægelser på valutamarkedet, der skaber hurtige små overskud, medvirke at landene de trækkes ud og klarer sig ringe. For at sørge for investeringer kan det altså tvinge Danmark til at skabe bedre vilkår for udenlandske virksomheder og investeringer ved for eksempel at sænke selskabsskatten, uden at det egentlig var vores intention, men simpelthen på grund af konkurrencepres. Så der kommer de her nærmest afgivelse af suverænitet, da vi selv skal begynde at få presset på nogle punkter. Globaliseringen medvirker altså, at Danmark i højere grad mister kontrol over sin egen samfundsøkonomi. Et andet problem ved globalisering er, at de helt store virksomheder og de mest globaliserede virksomheder ikke nødvendigvis behøver at betale skat i Danmark. De transnationale selskaber har mulighed for det, der hedder transfer pricing, hvilket vil sige, at man flytter overskuddet fra et land som Danmark til et land med lavere beskatning. Dette kan ske, fordi de store selskaber er multinationale og har flere datterselskaber. Jeg vil ikke gå ind i dybden og detaljerne i, hvordan det her foregår, men det er en mulighed for store virksomheder. De kan således sælge varer til datterselskaber med en kunstig høj pris, og datterselskaberne kan sende varer til en kunstigt lav pris. Det vil sige, at datterselskabet kan undgå at have overskud i lande, hvor skatten er høj, men flytte overskud til lande, hvor skatten er lav. Problemet med det her er, at Danmark mister mange skattekroner, og derved taber penge, som så bliver nødt til at blive opvejet i konkurrenceevnen på andre punkter. For eksempel, at man sætter selskabsskatten ned, eller at man øger den strukturelle konkurrenceevne. Via en diskussion kan man finde ud af, hvilke fordele og ulemper der er ved henholdsvis en aktiv og en mere isolationistisk måde at gå til globaliseringen på for Danmark. Som udgangspunkt kan vi argumentere for, at den danske stat skal forholde sig aktivt for at tage del i den vækst, der befinder sig på det globale marked.
Danmark har brug for profit, der både kan komme fra vores eksport og herved handel med andre lande, men også at have udenlandske investorer, der har interesse i Danmark. Den danske stat skal herved have nogle attraktive produkter, men også have nogle klare mål for vores konkurrenceevne, som for eksempel at vi fokuserer meget på kvalitet i stedet for kvantitet, og herved har høje strukturelle konkurrenceevne i fokus. At åbne op for det globale marked på den måde, som vi ser med komparative fordele, som for eksempel vindmøller, og sælge ud af vores viden og ekspertise, er det aktive svar på, hvordan Danmark kan forholde sig til globalisering. Dog er det ikke den eneste måde, Danmark kan forholde sig til det på. For på den anden side kan man se på de negative effekter, som globaliseringen kan have for Danmark, hvis vi deltager aktivt i den. Hvis landet forholder sig aktivt, kan det betyde, at mange af de virksomheder, hvor priskonkurrenceevnen og skatten betyder meget, kan beslutte sig at flytte fra landet. Det vil sige, at man outsourcer. Og der er forskellige andre negative konsekvenser ved globaliseringen, hvis vi forholder os aktivt. For eksempel kan vi miste, som vi nævnte tidligere, kan man miste arbejdskraft i form af, at de vidensrige vil flytte til andre lande, fordi de kan få mere udbytte der igennem lavere skat. Ja. Til at følge op på en aktiv globaliseringspolitik har en negativ effekt på den danske stat, så kan man for eksempel kigge på, at vi kunne have et globalt fællesskab, for eksempel indgå i EU, i en monetær union, uden at vi har del i en fælles valuta. Vores krone må som sagt kun svinge med en forskel på 2,25 i forhold til euroen. Vi mister herved noget magt i forhold til vores valutapolitik og vores pengepolitik, finanspolitik. Især med den nye finanspagt mister vi en del. Fordi vi ikke kan devaluere, vi kan ikke rigtig føre en lempelig og stram finanspolitik så meget mere på grund af de her nye regler om, hvor højt eller hvor stort et underskud må være for statskassen. Men i modsætning til dette, så kan eurosamarbejdet skabe stabilitet og fællesskabsfølelse mellem Danmark og resten af EU. Så vi har altså på den ene side noget afgivelse af suverænitet, hvis vi indgår i samarbejder og på ikke globaliserede samarbejder, men vi kan også skabe noget stabilitet igennem det her. Så der er to forskellige synspunkter. Konkluderende er det svært at vide, om man bør eller ikke bør være med på globaliseringsbølgen, men det er svært ikke at være med. Det omfatter hele verden. Derudover har den stigende globalisering også negative konsekvenser, som der skal tages højde for, når der skal laves investeringer eller lignende, der omfatter et globalt aspekt. Der kan altså ikke tages et absolut skridt mod aktivisme eller isolationisme, men Danmark må fortsat søge efter et kompromis, hvor både det lokale og globale marked går op i en højere enhed. Kort sagt kan der i år 2014 siges, at globaliseringen er kommet for at blive, og verden langsomt mere og mere bliver en samlet nation af handelspartnere. Så vi bør altså ikke isolere os, men vi bør heller ikke bare åbne op 100% uden eftertanke. For eksempel kan vi miste en hel del suverænitet ved at indgå i samarbejder, men vi kan også samtidig blive fanget på på grund af vores lønniveau eller vores skatteniveau, kan vi blive fanget på nogle dårlige sider af globalisering. Så ikke isolationistisk og heller ikke aktivistisk, men sådan et godt blandingspunkt, en god balance.